Det hopper den ret meget dernede. Det er noget af det bedste, vi har. Men prøv en gang at gå over og se her. Det er som om, der er lidt respekteret på hoppene. Ja. Vi kan jo da håbe på det, ikke? Ja, men det kan godt være noget med det der, at det kører lidt sammen på sekundet. Ja. Det er lidt af det bedste, vi har noget. Ja, jeg kommer igen til det. Det er helt fint.
ved grønlandske handelsplads i København. Ja. Det er det, vi har flyttet til Aalborg nu. Ja. Vi har et sygehus med deroppe. Ja. Det skal også blive sundt. Ja. Og det var sådan en, man gik ud og træk i motoren, så var der strøm. Ja. Det var lige rundt rimelig tidligt. Ja, den der serie, som man kan købe på DVD, Danskernes Danmark, og så ja. Der er lige nogle lille utallet film hernede fra. Ja, det er det. Ja. Ja, det er vi sådan set er glade for, fordi så har vi fået trukket kopier af vores film, uden at betale for det. Ja, ja. Jeg har været ved at gøre op, hvor mange film vi har, og så vil jeg skrive titler lidt. Der er lidt over 1000 film. Lige efter det meste film, der var der omkring 500 film der i. Undervisningsfilm, reklamefilm og produktion. Ja, det siger ja. Og vi har tilsvarende fra ESO. Ja. Men der er det 35 mm film, og dem kan jeg ikke vise. Nå. De har ikke sådan en fremvise. Men det er også sådan en... Hvor teknisk museum, du kan belåne dig i? Ja, det kan jeg nok. Det er næsten mere interesseret i at låne sådan en apparat, hvor man sætter billeder ned i, så man kan kigge. Vi har nemlig nogle fotografier fra Grønland fra 1970. Ja. Ser du fotografier? Så når man kigger på dem, så får man dybdevirkning. Det kræver bare, at man har sådan et apparat til at kigge i. Det er det, der bevæger sig som dropper. Altså, det er jo skært nok ganske og simpelt nok. Jeg så, at jeg kunne se lidt fortegnelse over filmen her. Der er nogen, der har farvefilm kombineret med sort-hvide film. Ja. Det virker lidt pudsigt. Vi har jo også, skibsafgående fra den Nellandland, der var institutionen. Ja. Det er jo de franske forskere, og hvad det er, der sidder og maler og trækker i. Ja, det er jo ikke faktisk meget sjovt at se. Vi var på Østgrønland. Så skete det lidt, at stå med isbjørn og mange op på en spotter i skibet. Ja. Og der var så en af dem, styrmændene skød. Ja. Og han ville gerne have skibet, nu er skibet over det ikke. Ja. Så han pakkede skibet, den gang, når hun stod af. Så pakkede de sammen, og gennem den ene under, hvor han hans skrivebord, der var sådan en bil. Så var der nogle andre, der gerne ville have nogle kraner og sådan noget, eller det her knogler og slags. Ja. Ja, men kraner, hvad er det? Og der er ikke nogen, du vil have. Så tog jeg med ind i maskinen og kogte ud i solen. Ja. Men jeg kunne ikke bære alt det der kogende noget op igen, efter jeg havde været kranet af. Så jeg hældte ned i bunden af maskinen. Det er resultat, at ingen ville have ned i 3 uger. Jeg gik alene på vagt i luft, og jeg delte det. Det var ikke noget. Det er det første danske skib, som har ferskvandsanlæg om bord. Mm. Det kan man lave saltvand om til ferskvand. Ja. Det var ret godt. Ja. Maskinen, den bliver styret op fra enten broen, eller også op fra, fra tønden. Ja. Den kan stå og køre maskinen frem og tilbage. Ja, for at få den op på isen, og sådan en sådan en stykker. Ja. En gang var vi oppe i den syriske patrulje. Ja. De troede ikke, vi var kommet igennem. Så de havde brugt sig fuld. Så måtte vi bære dem ombord.
Det plejer altså at være sådan en afleveringsforretning, men vi læser de nye eller gamle havde den. Ja. Jeg havde en, så var det en sal om, at jeg havde en muskelsoks. Ja, en kat. Den havde vi bedst zoologisk have. Ja. Det er mange sjove opdelser, så der er det. Du har ikke så lang tid, du har tid. Nej. De giver jo meget godt indtryk af det. De gør det. Men jeg kan se farven her, når det er en kopi af en kopi af en kopi, ikke? Så er den jo flægt til tøjs. Ja, det kan man se, ja. Og de farvefilm, de har lige ellers ved at blive rigtig kedelige, når de ligger. Ja. Opbevarer I en kælder eller sådan noget? Det her job, der er sådan i en kælder, så er temperatur og fugt. Ja. Ja. Det er ikke det bedste kopi, vi skal opbevare os koldt. Selvom man har fremfaldet den, så er det jo ikke 100% sikker på, at den kemiske proces er kommet. Så hvis man opbevarer det kølige, så er der større chance for, at den opbevares i længere tid. Og det er noget, vi jeg gerne vil have til vores film. Der var en der derhjemme i et år, jeg fortalte om mit liv som sømand oppe i Grønland. Ja. Og så sagde de andre, at vi bor to familier, vi er fire i alt som seniorer. Ja. Og så spurgte de, om ikke vi skulle lave en fællestur i Grønland. Så her det 1. juli var vi deroppe en tur i Sydgrønland kun. Ja. Og i Julianehåb, det så man jo hvordan. De kæmpe store containerskibe, de kom i løbet af 3 timer, så vi blev sagde, og losse igen. Ja. Og jeg synes, det var helt fantastisk, men jeg tænkte på, det vi lige har set her ved, at den svarer ude i fjorden, ikke? Og så kom der mor kom frem, og så kom det ind på land. Og så brugte vi vores ringsbord til at trække det her frem med. Ja. Så i det ringsbord var tæt på land, så lavede vi undlige manøver. Så havde frem jo fart på en måde, ikke? Ja. Så stod nogen af dem bag, ja. Og fik de fat i det, hvor det godt, og gjorde det ikke, så kan vi komme ned i den. Og det var koks og ja. Alt muligt andet, ikke? Ja. Så der begyndte de at lave havn. Ja.
hvert fald klar. Ja. Det er noget med, at hvis vi lige passer en hastighed med et 24 billeder i sekundet, så er også der med. Hvis det er uden for det, så går det galt. Ja. De der tønder, de kommer aldrig tilbage til hende. Ja. De får rent og stadigvæk deroppe. Det må være et kryolit, de udvinder der. Det er ikke sikker på. Det er det ikke, nej. Er det ikke? Nej. Kryolitbruget, det ligger nede ved Arsenfjorden. Det ligger også et langt op nordpå ved hvis vi havde travlt og skulle et andet sted hen, så fik arbejderne ikke løn, før vi var færdige. Hvis I da ikke bruger elektrisk tilsats. Ja. Har så god tid. Ja, det er mig, der kommer ind. Muskels også. Ja. Det er også noget, vi kan arbejde. Ja. Vi har jo også en helikopter der. Ja. Så nogle gange så kom Frederik Laversen, så han blev Jørgen Laversen og landet på vores dæk. Ja. Det var også det. Ja. Og så sådan en blik, som det var dengang, men jeg synes, at han blev livet lige ved det der. Ja. Så om aftenen og kom til dansemik og sådan noget, så var det rigtig god gang i det. Ja. Det er nok en ingeniør. Ja.
nogle gange så kunne vi ikke få vores, vores rationer af forskellige ting. Så viste det sig, at om natten, når vi holdt til i en eller anden sådan stor betydningsfuld havn, ja. så solgte hovmesteren alle varerne til kolonibestyrende også.